Velkommen til Gradualand-kontor. Kom ind for. Tak. Jeg har lovet at give en lille rundtur på vores fantastiske kontor. Det her det er vores køkken, som for det meste altid er dejligt rodet. Vi har lavet en frokostordning, hvor hver mand hver dag har en opgave. Ellers så er der kage. Får noget frokost udefra, fordi vi simpelthen ikke har tid til at lave det selv. Så har vi været så heldige, at vi kan købe poolbord. Og der kan faktisk også ligge noget sporttennis på, så vi kan more os lidt, når vi ikke arbejder hårdt. Og det er en masse af mine jakker, og som jeg har alt for mange af. Og lidt tøj vi også har herovre. Hvis vi kommer lidt over her, så har vi vores køleskab, som vi tit mangler at fylde ud. Det der faktisk er lige nu, det er hovedsageligt guldøl, og det er akkordeon. Det er også essentielt, og man kan sige, det kan ikke være det, det skal man selvfølgelig komme ind til. Nu kender jeg ikke testen, så er jeg helt enig med dig i. Herovre har vi vores møderum, hvor jeg hellere må snakke lidt lavt. Det er Carsten, vores rekrutteringschef, der sidder og snakker. Vi prøver at gå længere af. Det er så selve kontoret, hvor vi har vores teknikere her. Vi har Morten, vores skægge ven, som er CTO for hele firmaet. En fantastisk fyr. Goddag. Fantastisk fyr. Rigtig flot fyr. Velkommen, og jeg håber, I nyder af jeres besøg her på kontoret. Og herover har vi Jesper, også en fantastisk flot fyr. Koder, Gradualand-partner. Nyklippet derudover også. Ja. And to the grand prize, Georgie, our newest guy on the team, he is our lead developer, and he actually prepared a surprise for us. He's going to speak Danish now. So. Jeg elsker, men I buy that. Sådan! That's integration, Pia Kjærsgaard. Han er bedre til at promovere end sådan Hernede har vi lidt andre firmaer i min ring, en dejlig fyr. Og I kan se, det ikke er oprydning, som præger kontoret hernede. Især Akos Jonas, som vi også lige kan hilse på herovre. Han er også Gradualand partner, står for vores online marketing. Flot fyr. Derovre har vi Michael, som vi har partneret op med, sammen med noget rekrutteringshus. Og vi laver et nyt koncept, der hedder House of Recruitment. Og det bliver rigtig stort. Og jeg står i t-shirt og Ja. Michael på en velklædt dag. This is one of our newest intern, Rafael. He's helping us coding at the Gradualand Gateway. And awesome guy. Hello. And til sidst, hernede hvor Patrick og jeg sidder, og vores intern Joachim, som ikke er her i dag, sidder og prøver at finde hoved og hale i det hele. Det kan være lidt svært, men vi prøver på det. Det er faktisk hovedsageligt det. Jo, vi har en lille ø her, hvor vi kan sidde og slappe lidt af, og ellers så er der et frokostbord og en dejlig udsigt til Superbrugsen. Så det er yderst kun nice. Spændende. Men nu synes jeg ikke, at have jer mere, så jeg smider ud herfra og siger tak for i dag. Og vi sender stafetten videre til Chatterbag. Hej hej! Og det var Chatterbag.